De gamle egypter har spillet musik siden den tidlige stenalder. Det ældste bevis, vi har på egyptisk musik, kommer fra omkring 3100 år før vores tidsregning, som er i begyndelsen af det gamle kongerige. Da der ikke var nogen måde at optage det her musik, har vi derfor ikke nogen idé om, hvordan det lød. Men vi kan se ud fra malerier, hvilke instrumenter de brugte. De brugte blandt andet forskellige strengeinstrumenter, blæser, meget lige med fløjter og klarinetter, og selvfølgelig trommer. Musikerne dengang blev set rigtig meget ned på, og var i langt de fleste tilfælde slaver brugt til underholdning. Den egyptiske musikhistorie startede meget upåvirket af andre kulturer, da det ikke var muligt at høre og spille andet end det, der blev hørt og spillet i det område, man befandt sig i. I dag er det blevet meget lettere at blive inspireret af andre landes musikkulturer. Ved hjælp af internettet kan man dele de ting, man laver, og folk fra hele verden kan se og høre det.